Der er Friese, der har fået nogle meter tilbage. Prøv at se på. Blot kørt af Sigurdur fra Island, 6-liters V100 i turbo, og han har jo set masser af hestekræfter også over det hele. Det ser ud til at tage penge. Det var fedt på. I think I think the Rolling Stones down the hill. Signe klarer den godt på, så tror jeg, det er løse. Og så kan jeg bare gå efter igen. Nu har syren i munden, men det er godt til at olie, og vi får ret ud med det. Så det er et helt rødfører. Det lyder ikke godt. Der er ingen problemer. Det er roligt, og så skal du give så meget sidelæns der. Lidt nedad, så skal du have gang i den igen for at komme op. Du kommer for langt ned i løse. Og giver gas over kød og jord. Jord arbejder op og bliver på en skala. Ej, jeg vil tæt på. Ikke jeg var tæt på, at jeg skulle lige helt væk af en V8. Lige der vågen, siger man, og det kan man se, det viser hjulene og så også her. Men du kommer rigtig langt ned i dødelsen, det er ikke godt. Sådan der. Ja, der er gang inden. Det ligger ud af hjemme. Der, og så, ja, sætter hjemme, der må klappes. Så har vi lige lidt i langt ned i det bløde. Og den der op med forhjulene, se hvad der sker. Den
der bliver slænger for det bliver det næste i stigebøkken og det bliver længere igen. Så nu lægger vi så en omgang. Sådan. Nu og ej, det var den her. Det var din Klein her, holder god fart på. Og klar, det er din Klein der. Ingen problem der. Ja, og vi er næsten op der. Bare lige den ene markering, og så hænger vi der. Ej, han slider. Sand og jord. Det var fedt på det der. Det var en lille fin sving, han lavede der, og det var lige ved at gå galt. Og det vil han vil ikke op. Vi skal op over. Der er ingen kære mor. Det skal kunne lade sig gøre. Sådan der. Der var det, det kan være lydløst på det bedste, det der. Der klipper sådan op af. Det er sandløb, vi har her. Den er lidt at ignorere med de andre. Det er så vi oppe, og han tager ikke den store tur rundt omkring. Han går direkte efter det næste bord. Det lykkes ikke. Så kan Islanding godt fyre den af. Han laver meget flot stykke arbejde.